Ah, mere! Dance! Yeah! Thanks! Woo! Ja. Og det er Julie, der gør det her i Egypten, og de synes alle sammen, hun er så røvseje på det. De sidder alle sammen og glor. Derovre er de. Jeg ved simpelthen ikke, hvor mange der er, der sidder og glor. Og Julie bliver ved. De glor, og de glor. Jeg skal kolde de der vand heroppe, men Ej, er det rigtigt? Ej, det er synd. Kan du se, han har 2 ben? Nej, det kan jeg ikke. Nej, jeg prøver at lade være med at filme ham. Den er bare grim. Og jeg får se alt det skrald, der ligger her. Og de har bare skraldespand og alt muligt, men de smider bare det overhovedet ikke ind. Det er en gammel skrald. Min mor. Det er godt, Frederik. Og så hænger mændene bare. Ikke godt. Ja, så er jeg den dag. og så siger de alle piger, der til alle piger. Altså små piger er ikke fordi de små piger. Ja. Der er ikke ret mange små piger, der er flot for børn. Der skal en lille profil. Det er alle piger. Jeg mener, det er noget, Hallo. noget, du får tilbage. Ham der havde det med mig. Frederik. Ja, de får godt nogle andre farver. Ja. Og den der hundefilm. Det er ham der oppe ved tasken, hans kone, hun er der blå. På en går. Sexy er det. Skidt. Ej, synd. Jeg tror, han ikke bliver kørt over. Jeg har sådan en sjov hatte på. Jeg står lige og venter på den forbandede taxa, og alle andre taxaer prøver at få os op. Jeg venter kun på 1%. Bare mærke, hvorfor han kører derned. Bare mærke, hvorfor han kører Vi skal bede nu. Var det her? Var det ikke lidt længere nede? Vi er med butikken der, så. Det var næsten. Hvilken det der derhen, skal så? Hvor er det, du er? Altså højst, det Søren? står og råber. Hvor er vi henne nu? Downtown. Ja, men hvad er vi nu? Taxi. Og det er mand. Very Kamil taxa. Kamil taxa. Kamil. Gammel. Are you in a hurry today? You have a lot of work? Busy. No, you have not. No. No, no. Are you busy? Are you busy today? You busy today? You busy. Do you have a lot of work? You have Nothing, just forget it. Han står som at gå ind. Og en, der fejrer. Yeah. Dygtig mand. Dygtig. Har I noget drinkfri? Ja. Jeg har det ikke. Skal man gå derind, så kan der være videre. Så mineområdet. Ja. Sygt.
papir og trykpapir, vi fik, at hvis der var indhegnet områder, så man ikke gå ind, fordi det kunne være piger. Så det gør man ikke. Nej, okay. Men det vil ikke lige være sjovt at sprænge sit ben af. Nej, tak. Så er flere steder, blandt andet i Tørstelund, men der er 2 mænd med kun et ben. Ja. Overben, knæ, underben. Ja. Men det er så måske nu. Ja. Det er ikke... Nej, i munden og sådan der lige. Ja, det er nok ikke. Jeg kilo din røv, der er kigget på. Det gør jeg virkelig. Ja. Ja. Jeg fik på min røv. Og det er vores hotel. Sea-Star. Et eller andet. Bio. Hej, hjælper. Og det er vores taximand. I am driver. Yes. Sweet man. Og så går man ind der. Bye, taximand. Goodbye, taximand. Then we come to the hotel. So you wanna come to my hotel? Og vi går ind, og ham der, han trykker på sådan en knap. Det beep. Beep. What? Ja, så det tager med, jeg skal lige købe de der kort. Der er bare mange mennesker i dag. Det var vores dansemand. Og de der dansegutter der. Og alle turisterne, der lige er kommet i dag. Guide. Gå ned her. Shit, der er mange. Hej Danmark. Jeg fandt nogen fra Danmark, så har jeg der hej Danmark. Og det er elevatoren vi er i. Og der er vist. Hej, det her, ikke? Jeg kan ikke lade være. Jeg skal bare filme. 556. Good. Sea-Star. Nej. Ups. Vi skal ikke ud endnu. Nu er vi på vej hen til vores værelse. Og nu filmer jeg lige mine fødder. For jeg har Julies hvide bukser på i dag, og jeg filmer til Julie, der rækker røven. Nu kan jeg ikke sige det. Og hun stod verdens største brud. Se så nogle døre her. Det er bare så fascinerende. Oh my god. Fyldt ud over taget. Ja, så kan I lige se, hvordan bygningen lige er. Det er sygt. Nej, man kan ikke se noget. Og det er så udsigten. Ja, ja. So nice. Really? Very, very nice. And this is the stairs. Wow, and that's mom, but you can see. Så kommer vi ind i vores værelse. Julie og jeg. Værelse. Du kunne lige se Julie der. Vores fine ting, som jeg har rodet, ellers så plejer de at holde rigtig fint. Udsigt! Fra vores værelse af. Damn, look at that. Oh, look at that. This way, this way. This is the ocean. The ocean. No, this way. Yes, I know. The ocean. This is one pool. And this is another pool. And this is this is the same hotel. All the rooms. You see, it's a big hotel. And there's a bar down there. You sit in the pool, you can go to the swim or to the bar. The bar is in the pool. It's very nice. You got that? Og så det er nu ved at blive rimelig mørkt. Det ser fedt ud. Og så hvis de opdager, at så han står og spytter her, så hugger de hans